Vi er på besøg hos Michael i Aalborg, søndagen før konkurrencen Loaded Cup, hvor han skal stille op i klassen minus 90 kilo. Vi følger ham en dag, hvor han lidt diætramt efter nogle dage uden ret mange kulhydrater. Jamen, jeg startede jo min diæt her for godt og vel 16-17 uger siden. Nu er vi så en uge igen inden konkurrencen, som består af udtømning og opfyldning ud af kulhydrater og væske. Det har sådan set været 17 nemme uger, vil jeg sige, men det har været de sidste par uger, som har været lidt ekstra hårdt psykisk, hvor jeg tænkt lidt mere over tingene. Tingene er ligesom indspillet sig, men ellers så er diæten kørt rigtig smertefrit. Det har været nemt. Starter hver måned med at handle ind til hele måneden, så man ikke står og mangler noget. Det er noget af det allervigtigste for mig. Det er at vide, at jeg har nok mad. Så jeg handler altid, når der er brug for det. En 20 kilo sæk med ris ude fra Metro. Masser af havregryn. Tørre aprikoser. Bønner og kylling. Bønner og kylling er stort set det, jeg laver hele tiden. Yes, jamen jeg har sådan set altid gjort det, at jeg sætter mål. Jeg skriver mit mål ned. Jeg har lavet mig selv et vision board, som I nok kan se her. Hver morgen, når jeg tager op og træner, sætter jeg altid de kotler på for at få motivationen til træning. På vej derop smider jeg altid noget musik i øren, for ligesom at blive tændt, komme ind i stemningen til en god træning. Jeg var på vægten her til morgen. Vægten ligger lige nu på 92,8, så jeg har stadig et par kilo, jeg skal smitte, men det regner med, at det ryger her i løbet af udtømmelsen. Der ryger en masse væske. Normalt så ryger der mellem 3 og 5 kilo væske de andre gange, jeg har kørt udtømning. Det, som jeg selvfølgelig sigter imod, det er indvejningen på fredag, hvor vi kl. 18 skal vejes. Der skal jeg gerne veje ind under 90, da jeg skal stille op i minus 90 kilo klassen. Det er jeg så lidt urolig for, det er med hensyn til at komme ned, fordi i udtømningszonen, der skal du også fylde op med kulhydrater torsdag og fredag. Det vil sige, at fredag morgen skal jeg ud på sygehuset, vejes på en af deres vægte, da det er den samme, de har ned til konkurrencen. For at se efter, hvad jeg vejer, hvad jeg må have lov til at fylde på om fredagen. Op til sådan en konkurrence her, der maler jeg mig cirka én gang som sådan en prøvemaling, for ligesom at få lagt en farve. Det gjorde så, at i går aftes brugte vi 3 timer på lige at barbere mig helt ned med skraber. Derudover så skal jeg farves onsdag, torsdag og så fredag morgen sidste gang. Når jeg så kommer ned på hotellet eller nede fredag, før indvejningen, så skal jeg lige i bad og skylle det sidste farve af. Der kommer altid sådan nogle rester på, som lige skal skylles af, efter man har lagt farven, for at det ligesom får sådan en jævn farve. Jeg skal op og have lidt fullbody som start på den her udtømning. Jeg kører ikke en muskelgruppe lige nu, på grund af at blive for øm til fullbody resten af ugen. Og det jeg gør for at motivere mig sagt, til træning, det er, at kommer altid musik i øren på vej op til træning, så har jeg nogle bestemte numre koden på min telefon, som ligesom får mig i stemning til træning. Michael træner i Fitness World i Aalborg. De sidste dage op til konkurrencen træner han full body minus sin ben. Nu vil han gennemgå sin træning. Jeg ligger ud med ryg. Og ryg, der starter jeg ud med pull-ups. Træk til bryst og så lidt pull-ups. Der kører jeg cirka 4 sæt. Blandet med noget dips. Og der kører jeg cirka 4 sæt dips også. Så kører jeg over. Kører 2 sæt træk til nak. For lige at få den med også, så føler jeg, at jeg får godt pump på ryggen. Efter det, så kører jeg over, så kører jeg skulder, hvor jeg kører lidt skulderpres stående med håndvægte. Der kører jeg 2-3 sæt som regel. Jeg kører altid mellem 8 og 12 reps. Det er sådan lidt forskelligt. Det føler jeg mig frem til med vægten, jeg har, og hvad energien ligger på den dag. Energien er ikke så høj altid nu her under diæten. Derfor føler jeg mig altid frem med, hvor mange reps jeg kører. Efter skulder, eller efter skulderpres, håndvægte,
Så går jeg over, så kører jeg noget side races. Og der kører jeg cirka 3 sæt. Blandet med bent over races, så jeg både får sideskulder og bagskulder med. Og der kører jeg 3 sæt af hver. Efter den, så går jeg over, og så skal jeg lige have lidt triceps. Og der kører jeg fransk pres, stående fransk pres, og så biceps, S-bar curl. Og det kører jeg også som en form for supersæt, for at køre musklerne godt ud. Her der kører jeg 3 sæt af hver, startende med fransk pres, og så over direkte at køre en S-bar curl. Til sidst slutter jeg med mave. Der kører jeg 3 sæt mave, for lige at få dem også. Jeg kører mave efter hver træning. Og træningen i dag var lidt hård, fordi energiniveauet er ikke så højt. Kølte lavt på gulvet for tiden. Men ellers så var det en god træning. Jeg følte, jeg fik det ud af, den jeg skulle. Det her, det bliver tredje gang, jeg stiller op. Jeg er 23 år gammel nu. Jeg stillede op 2 gange før. 2008 var første gang, jeg stillede op til DM i bodybuilding. Der stillede jeg bare op i juniorklassen. Så tog jeg året efter, kørte på igen. Der stillede jeg op i både minus 80 og junior i bodybuilding. Det har givet mig rigtig meget. Det har gjort diæten i år. Den har været meget nemmere, end den har været førhen. Jeg siger, ens krop, den vender sig til det. Man vender sig ligesom til det game her. Da jeg stillede op tilbage i 2008, der fik jeg en anden plads i min vægtklasse. Jeg stillede op i junior, plus 80 der. Der er kun 2 vægtklasser i junior. Året efter, der stillede jeg op i minus 80 og i juniorklassen. Jeg fik en første i juniorklassen, og så fik jeg en tredje plads i minus 80. Oprindeligt tilbage, da jeg var 16, der startede jeg med at træne. Gik en klasse med en, som også selv træner. Så nogle billeder af nogle bodybuildere, og så fangede det mig lige fra der. Jeg har ikke altid trænet lige seriøst, jeg har ikke altid haft lige så godt styr på kosten, som jeg har haft de sidste 2-3 år. Men det, der sådan set ligger til grund til, at jeg stiller op nu, det er, at jeg kan godt lide at presse mig selv. Jeg kan godt lide at se, hvad jeg kan holde til, hvad min krop den kan holde til. Derfor kan jeg godt lide sådan noget ekstremt sport, så som bodybuilding er. Der er ikke noget midt imellem her. Der, hvor jeg kommer fra, den familie, som jeg har, har ikke altid måske set lige godt på den her sport. Også fordi jeg presser mig selv, som jeg gør. De kan se, hvad det har gjort ved mig den her tid, jeg træner under de første diæter, som har været hårdt. Nu har det ikke været så hårdt, den her diæt, men tidligere. Så det er sådan lidt med blandet følelse, lige i hvert fald at se det. Min familie og kæresteforhold også. Fordi at man er selvfølgelig hårdt påvirket, fordi at det tager meget af ens tid. Det kan også godt være hårdt psykisk, når du kører langt ned i kulhydrater inden for den her sport. Men de er sindssygt glade for, at jeg stiller op. Jeg synes, det er super fedt, at jeg kan gøre det i det hele taget. Faktisk i alle de år, jeg har trænet, lige fra jeg begyndte at træne, da jeg var 16, fandt jeg mig hurtigt i idol. Han var ikke nummer 1 på det tidspunkt, men han var den, jeg synes, der havde den bedste form. Og det var Jay Cutler. Jeg har stort set alle hans videoer. Jeg bruger rigtig meget både hans videoer, men også klip af ham inde på YouTube til motivation, både før træning, men også her under diæten, er det super godt at se. Ligesom også for at se andre, som kører det samme som en selv, bare på et højere plan selvfølgelig. Ham har jeg brugt rigtig meget igennem min tid som bodybuilder. Jeg synes stadigvæk, at han er en super person. Min fremtidsplaner med bodybuilding er sådan set, at nu stiller jeg op, måske for sidste gang, for ligesom at både komme i form, men også at presse mig selv og min krop den sidste gang her. Måske stiller jeg op igen om flere år, det ved jeg ikke. Jeg har tænkt mig at fortsætte med at træne, blive ved med det her, fordi jeg elsker det. Men min fokusområde kommer til at ligge et lidt andet sted i fremtiden.
og ikke kun på bodybuilding. Men jeg har altid synes, det er en super fed sport, en af de bedste sportsgrene. Der, hvor jeg kommer til at lægge mit fokus fremover, det bliver på mit arbejde. Det bliver på personlig udvikling. Og det er sådan set det, jeg går fremad. Så vil jeg sige, selve sporten her har udviklet mig rigtig meget personligt, fordi man lærer så meget om sig selv på en diæt. Og det gør måske, at jeg også har fået snart mere af, at jeg gerne vil udvikle mig personligt. Jeg vil gerne udvikle mig inden for mit arbejde. Det, som sporten sådan set også har gjort for mig, det er, at jeg gerne vil være den bedste inden for alt hvad jeg foretager mig. Nu kommer jeg så bare til at lægge mit fokus på arbejde og personlig udvikling. Og der vil jeg så selvfølgelig gerne være den bedste inden for nu. Det er sådan set også en del af det, sporten har givet mig. Jeg er disciplin, og så et andet syn på verden. Grunden til, at det er lidt hårdt det her, det er fordi jeg kunne uden carbs det fyrt de sidste mange dage. Den kommende uge, der kører jeg det, der hedder udtømning af glukogendepoteren. Der kører jeg tirsdag og onsdag. Ingen carbs overhovedet. Der består dagen sådan set kun af kød. Torsdag og fredag, det er opfyldning. Der kommer musklerne i sådan en sulten tilstand. At alle de carbs, du får ind, de ryger lige ud i musklerne. Derfor fylder man... Jeg fylder igennem til mellem 800 og 1000 gram carbs på. Både fredag, torsdag og fredag. For at fylde glukogendepoteren helt ud. Det gør man for det der fyldte look på scenen. Og så er det ellers bare... Få tømt ud i væske, køre højt op i væske, stille og roligt ned, og så droppe væsken fredag, hele vejen op igennem lørdag. Hvis jeg skulle give et råd til folk, som enten gerne vil begynde at træne, eller til nybegynder derude, så skulle det næsten være kosten og træningen. Der skal du sådan set bare sørge for at komme op og træne. Få trænet de her, alt efter hvor meget tid du har, mellem 3 og 5 gange om ugen. Sørg for din krop også for at hvile. Derudover, den vigtigste del, det er sådan set kosten. Sørg for at få kosten ind. Gå på nettet og læs omkring kost. Der findes rigtig mange gode sider, hvor man går ind og læser omkring kost. Både bodybuilding.dk har rigtig mange gode artikler omkring kost. Derudover kan du gå ind og tjekke siden ud, dinkostvandring.dk. Der kan du få skræddersyet kostprogram til dig, som passer til dig. De mål, du har, og så ligesom opnå det resultat, som du er ude efter. Milka for babies. When you grow up, you have to drink beer. Jeg var på vægten her i morges, og jeg vejer 92,8, så jeg er lidt presset, fordi jeg skal i minus 80. Det er jo sæt, det var nok bare sådan. Ej, jeg skal i minus 90.